Velkommen til live fra Sjovheden. Jeg er lige på gulvet i dag, hva'? Jeg er lige på gulvet, hva'? Hvad? Hvad er klokken nu? Nå, det var jeg har hele dagen. Min telefon ringer. Hallo? Hallo? Ja. Nej, det er en and, der siger noget, jeg ved ikke, hvad det er. Ja. Kæft, and! Ja, men kommer du ned på torvet og drikker med mig? Jeg siger, kommer du ned på torvet og drikker med mig? Undskyld Nej! mig. Lort. Undskyld mig, Symerbelle. Men du må ikke være her og slet ikke drikke bondekamp. Du skal høre efter. Hvis du drikker, siger det noget meget forfærdeligt i dit liv. Kan du høre, når jeg siger det? Ja, hallo? Jeg kommer nu. 2 sekunder. Pas nu på. Der sker noget meget forfærdeligt. Ej, jeg skal godt ikke kæft, eller du får noget med tasken. Hey! Fido! Nej! Oh. Det var det, jeg sagde. Det skete noget meget forfærdeligt i dit liv. Idiot. Det er det, jeg siger om danskere. Sådan, hende så umulig.